Hvornår starter campingsæsonen for dig? Jeg er heldig i uge 29-30-31. Vi har prøvet også i efterårsferie, så, men ikke om foråret. Det er nok været påsken. På grund af, at det skal være, som man kan sige, i forteltet, synes jeg, skal være varmt nok til at sidde derude. Så, og så varme, den der varme gasblæser der. Så jeg vil sige påsken. Og der er også lyst om aftenen. Ja, men nu er jeg ikke sådan en gammel campist, så det er hen imod i sommerferien at bruge min campingvogn. Jamen, det ved jeg ikke lige, hvad jeg skal sige til, fordi vi er jo ikke sådan nogle typiske campister, der camperer ret meget herhjemme. Så men folk tager jo traditionelt ud i påsken, og det gør vi ikke. Nej. Så har vi været syd på nogle gange i påsken, men så nej, det gør vi ikke så meget i. Jamen, det er jo hele året rundt. Vi har en vintercampingvogn, og vi drøner afsted både i vinter, efterår, forår, og så selvfølgelig også sommeren. Så jo, så der er sæsonstart hele året rundt. Hvad har du at sige til alle dem, der ikke er kommet afsted endnu? Så jeg kommer afsted. Nyd det gode vejr. Og der er ikke dårligt vejr i Danmark. Det er tøj. Det afhænger af, hvordan vejret er. Vi er bare afsted alligevel, selvom ikke det er forår jo. Så vi tager bare tøj på til. Kom ud. Der er masser af plads. Og det er hyggeligt.